Ja, og hej YouTube. I dag der skal vi bygge en printer. Her. Tutorial lidt. Så lige nu, der skal vi bare lige have fundet de fleste ting frem nu. Og det er dem, jeg har på mig. Altså, lige part 1. En redstone repeater, redstone torch, sticky piston, sandstone, block of ground, redstone lantern, and lever. Ja. Så først man gør, det er, at man så 4x4, 2 sekunder. Har jeg overhovedet musik? Nej, bare glem det. Så tager jeg 2, 3, 4 ned. Nej, ikke den musik. Okay, i hvert fald. Sådan her. Så er det party. Det er slut. Nej. Så tager vi det der. Bum, bum, bum. Og nej, her. Det er 1, 2, 3, 4. Og 1, 2, 3, 4. Så. Der skal være et hul, så man kan komme ind her. Sådan der. Sådan der. Så tager vi dem op på 4. Bum, bum. Sådan der. Gør man sådan der. Redstone i hver side. Så ser det sådan der. Vi skal have det til at se sådan der ud. Og så slutter vi. Jeg kan godt sige, at det her er nogle små parts. Tutorials. Men man laver dem lige efter hinanden, hvis jeg ikke så kan nå det. Så når vi har gjort det, så ja, går vi op her og der. Så skal vi lige tænde. Så kører den klokke. Så lukker vi det her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Og så går vi sådan her. 1, 2, 3, 4. Der har vi sticky pistons. Så har vi den der. Så er det 2 her og der. Og så her. Og så der. Så når man slukker den, eller tænder den, så kommer de ud der. Så kan de blive tændt. Men så når man ikke, så kan de ikke blive tændt. Så ja, det var det lige nu. Så kommer vi tilbage i part 2. Nå. Ja. Ses der.